HBX Rocket Boogie. Super fed fjernstyret bil til en rigtig skarp pris. 4-hjulstræk, 2,4 GHz anlæg. En rigtig fjernstyret bil. Rigtig fjernstyret bil. Prøv lige at uddybe det. Med rigtig fjernstyret bil, der mener jeg, at den har servostyring. Det vil sige, at du har trinløs styring af bilen. Den har trinløs fartregulering, så du kan altså køre lige præcis så hurtigt eller langsomt, som du vil. Så kan du få reservedele til den, og du kan få opgraderingsdele til den. Okay, så hvis du kan komme med 3 hurtige ting. Så vil jeg sige, rigtig fjernstyret bil, rigtig god pris, og den er køreklar, når du får den. Ja. Du har kigget lidt på den tekniske side af bilen. Ja, det har jeg. Jeg kigger på bilen. Det er en rigtig lækker bil. Super god kvalitet med lidt aludele og et 2,4 GHz anlæg uden den lange antenne, så man skal ikke stikke øjnene ud på folk omkring dig. Så hvis du skal sådan sige 3 ting, man enten skal være opmærksom på, eller man kan opgradere med, hvad vil du så sige? Jamen, jeg kan godt komme med 3 fif. Hvis man vil have lang køretid og kort ladetid, så kan man opgradere med et lynlader og et større batteri. Et stort batteri kan man lige klippe ruderne ud på karossen, for så sikrer man også masser af køling med den lange køretid. Bilen her med bronzebøsninger i hjulene, så det kan man lige sørge for at smøre, når man er ude at køre, og efterspænder i hjulene. Og så, hvis man vil opgradere bilen med nogle ting, så kunne man for eksempel putte 4 oliestøddæmpere på. Der er masser af tuningsmuligheder til den. Det lyder rigtig godt. Skal vi prøve at lade Mike give den en tur? Ja, lad os lige prøve det. Jeg synes helt klart, det er en rigtig, rigtig fed begynderbil, det her. Det eneste, man skal opgradere og investere i, det er en bedre batteripakke. Så får du altså noget mere køretid i den og noget mere sjov. Jeg har kun fået lov til, eller fået prøvet bilen på asfalt og græs, men den er helt sikkert også rigtig, rigtig fed på løse underlag. Og det eneste, man også lige skal lægge mærke til, når man kører, det er, at jeg kørte 5 minutter. Og så satte der sig en sten i drivlinjen, så det skal man helt klart lige kigge efter en gang.